Nu må I godt gå til pause. Hvor fuck er folk henne? Et 11? Skal vi være i et 11? Et 11, det er jo derovre. Fuck, teamet er der startet. Lisa. Vi slår dig over scenen. Og vi ved, du ikke er en tredje gear. Altså sådan, jeg var ved at komme fra hospital til team. Jeg kunne ikke nå at gå udenom. Det vil jeg lige gøre med. Det er kun tredje gear, når man går over scenen. Det skal I bare overhovedet ikke bestemme.